Dr. Træls viser legeplads frem. Take 2. Værsgo. Hvad er det, jeg laver her om bag? Jeg vil ved at pille min gamle, grimme legeplads ned, for at lave en meget, meget bedre og ny legeplads med pirat-tema. Pakker sin bil ud. Nej! Hvor er alt flot! Jeg tror, vi er nødt til at skabe hegn lidt mere over højre. Der er noget, der ser ud.